Jeg vil nu fortælle og vise, hvordan man laver de følgende begreber inden for ikke-grupperede observationer. Først så har vi hyppigheden. Hyppigheden er den mængde personer, som brugte imellem 14 til 19 sekunder på at sætte farven i rækkefølge. Det er så dem, der er herude. Så har vi observationssættet. Størrelse, det er, hvor mange der deltog i selve observationen. Så er der typetallet. Typetallet, det finder man ved at gå ind her. Vælg flere funktioner, og så vælger man hyppigst på. Så tager du og markerer alt det, der var med. Tager du observationen, hyppigheden op her, og så OK. Så har du typetallet. Middelværdien, den finder du ved at tage hvad summen af alle observationerne, alle sekunderne der var. Og så tager du og dividerer dem med observationssættets størrelse. Så har du middelværdien. Nederkvartilen, den finder vi ved at gå ind under summen igen. Så vælger vi kvartil. OK. Og så vælger vi alle observationer og hyppigheden igen. Og så vælger vi hvilken kvartil der, og det er så 1 for det nederkvartilen. Så har vi nederkvartilen. Så medianen, den finder vi ved at gå ind her igen. Og så vælger vi så medianen den her gang. På. Og så markerer vi dem her igen. Okay. Og så har vi medianen nu. Øvre kvartilen finder vi ved at gå ind under kvartil igen. Her. Og så vælger vi alle en gang til. Og så vælger vi nummer 3, for det er øvre kvartil. Sådan der. Nu har vi fundet alle dem her. Så skal vi have sat et. Så skal vi vise, hvordan man finder frekvensen. Frekvensen finder man ved at tage. Først så tager vi hyppigheden her. Sletter vi dem her væk. Så tager vi hyppigheden. Det vil så sige, det er lige med her. Og så tager vi den her. Divideret med observationens størrelse. Og så gange 100. Fordi så får vi det procent. Så har vi de 3. Og det er så det samme med den her ved 1. Og så gør du ellers det hele vejen nedad. Så har du fundet det. Den kumulerende, den finder man ved at tage frekvensen. Og så tager man og plusser det hele vejen ned. Først her har vi jo den første. Det er det samme, vi har her, for der er kun 1. Men så ved den næste, så skal vi have begge to med, og så plusser vi dem sammen, så finder vi en kumulerende frekvens. Og det gør vi så hele vejen nedad, indtil vi så rammer 100, fordi vi får alle lagt sammen. Så har vi også fundet en kumulerende frekvens. Så nu skal vi sætte et søjlediagram ind, hvordan man gør det. Så tager vi og markerer først observationerne og hyppighederne. Og så vælger vi et søjlediagram. Ikke det der diagram faktisk. Ups. Vælger vi igen. Indsæt, og så tager vi anbefalet diagrammer, fordi så vælger det der. Så har vi et søjle og et stolpediagram her. Så skal vi vælge et trappediagram. Så går vi først herind og kopierer eller markerer alle dem her. Så tager vi indsæt, anbefalet. Så tager vi det samme igen her. Og så trykker vi på dem her. Og vælger ind ved serieindstillinger og rykker den helt i bund. Nu har vi lavet en lille form for trappe. Vi mangler stadigvæk at sætte dem her ind, efter hvad de skal. Sætter vi ved 100. Så passer de også. Og så skal vi have sat herinde under med kategorier, fordi vi skal sætte vores observationer ned i bunden, i stedet for hyppighederne. Så går vi ind og vælger data, redigerer. Så markerer vi alle observationerne. Så vi OK og OK. Og så er de hernede. Og så har du lavet et trappediagram nu.